Ja, nu her den sidste uge, der har der overhovedet ikke været en tid til at kunne lave noget som helst her i værkstedet, så mit genbrugsprojekt her har stået helt stille lige indtil her i eftermiddag, fordi der havde jeg lige halvanden, to timer, hvor jeg lige kunne lave lidt. Og det jeg har fået gjort nu, det er, at jeg har fået lavet to ender mere af de her lange stykker færdige, sådan at nu sidder midterstolpen hernede, nu er det godt nok bare lagt oven på hinanden, men så man kan se, hvordan det bliver. Og stadigvæk ser det ud til, at det bliver rigtig fint, det kommer til at passe rigtig godt. Og da jeg så har gjort det, så startede jeg så også på at lave de der stolper eller lister, som skal sidde et stykke her henad i enden, hvor, at, hvor benene her så skal sidde. Og dem laver jeg så lidt smallere, dem der i forhold til midterstolpen, fordi ellers kommer det til at se helt vildt voldsomt ud, tror jeg. Og lige nu der ser de så sådan ud. Og det er så fordi, at når jeg så saver den her midt over, så kan jeg få to af dem. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var så fordi, at jeg troede, at jeg skulle bruge sådan nogle her i enderne også. Men det har jeg så fundet ud af, at det skal jeg ikke alligevel, fordi at, der er hurtigt plads til det. Fordi at målet er så lille, som det er. Så enderne bliver nok kun lavet bare med nogle plader eller et eller andet. Fordi at det der hulplade, som jeg skal til at sidde her i forsiden her, det bliver aldrig godt at få det til at sidde der. Det kommer til at se mærkeligt ud, men det var altså simpelthen, jeg kan finde ud af. Men meningen med dem her er jo så, at de skal sænkes ned i de her i overlisten og underlisten, ligesom midterstolpen her. Og så skal hele rammen samles, og så bagefter skal benene så skrues fast på enderne af rammen her. Og mere var der ikke at sige om det her i dag.